Nu er vi oppe på Knivsbjergs højeste punkt, som også samtidig er Sønderjyllands højeste punkt. For andet år i træk gennemførte tyske mindretal gratis danske rundvisninger på det 97 meter høje bakkedrag Knivsbjerg, der ligger ved Genner mellem Aabenraa og Haderslev. Formålet med rundvisninger på dansk er at vise, at Knivsbjerg, der har været i tysksindede nordslesvigeres mødested siden 1894, i dag er åbent for alle. Mit navn er Lasse Testesen. Jeg er afdelingsleder hos Deutscher Jugendverband für Nordschleswig og dermed også leder af Bildungsstätte Knivsberg. Vi har siden 2020 markedsført danske rundvisninger heroppe på Knivsbjerg, som er det tyske mindretals kulturhistoriske mødested, fordi at vi synes, det er meget vigtigt at fortælle om historien omkring Knivsbjerg og hvad det er for et sted at åbne stedet op for offentligheden og fortælle, at det her er et sted, hvor alle og enhver gerne må komme. Her står vi foran Michael Jebsen House, som er Knivsbjergs hovedbygning. Den er blevet indviet i 1970, og det er vores primære udgangspunkt, når vi laver vores arbejde heroppe på Knivsbjerg. Vi har omkring 100 sengepladser heroppe, og vi laver alt fra kursus til lejerskoler til forskellige arrangementer inden for primært det kulturelle område for det tyske mindretal her i Danmark. Bygningen, eller generelle området her, det er blevet købt i 1893 for 6.750 mark. Det var en fond på det tidspunkt, Knivsberg Gesellschaft, der blev grundlagt for at købe det her sted med Hans Michael Jebsen som formand. Det gjorde man, fordi at man havde en folkefest nede i Kalø Bugt, hvor man sagde, hvor en tysk præst foreslog, at man skulle have et sted, hvor man kunne afholde tyske folkefester. Der gik ikke langt fra ord til handling, og så købte man som sagt stedet i 1893, der i dag måler over 14 hektar land og har forskellige områder, som vi skal ind og kigge på i dag. Her står vi foran bygningen, der hedder Langben House. Langben House er blevet indviet i 1931 og renoveret i 1970. Nu har man inden for de sidste to år påbegyndt en renovering, en historisk renovering, hvor man tilbagefører huset i den oprindelige stand. Det er en meget, meget detaljeret opgave, der har foregået i, som sagt, lang tid. Langben House har været den første bygning, der har stået heroppe på Knivsbjerg. Inden fra 1893 skal man forestille sig et område, hvor der er lidt opstaldning til heste og lidt sanitære forhold, men ellers har der ikke været andet heroppe. Med indvielsen af Langbenhuset i 1931 var der mulighed for os at kunne lave mere diverse opgaver inden for børne- og ungdomsområdet, hvor man også havde en masse lejerskoler heroppe. På det tidspunkt skulle man forestille sig den her bygning, hvor man oppe på loftet havde op til 80 børn sovende på madrasser ved siden af hinanden. Og på første sal var der nogle boliger til de lærere eller kursusledere, der nu måtte være. Og så var der i stueetagen en kantine og noget opholdsareal. Det kan man selvfølgelig ikke forestille sig i dag, at man på et loft sover med 80 børn, men sådan var det på det tidspunkt. Det var meget, meget vigtigt for Knivsbjerg og for den måde, man kunne drive stedet med hensyn til børne- og ungdomsarbejde. Det var muligt at bygge det her hus med hjælp af en tysk købmand, Alfred Töpfer, som bidrog finansielt til bygningen, til opførelsen af den her bygning. Han var en mand, der havde meget fokus på naturen og naturens virkning, og derfor valgte han også navnet Langben House. Julius August Langben var en tysk forfatter, men som kom oprindeligt fra Haderslev. Han var også en forfatter, som var meget begejstret af naturen og virkningen generelt af naturen på mennesket.
Problemet var med Julius August Langbein, at han i senere tid mere og mere frembragte antisemitiske holdninger. For eksempel, at han gjorde, at han sagde, at jøderne var skyld i, at industrien ødelagde naturen. Det er noget, vi har været meget fokuseret på heroppe, at der har været sådan nogle tankegange fra Julius August Langbein. Vi har haft forskellige diskussionsaftener omkring det, og hvorvidt bygningen kan bibeholde det navn, og at vi selvfølgelig tager stor afstand fra disse holdninger. I forbindelse med renoveringen af Langbeinhuset her i 1970'erne, der ændrede man meget på bygningen. Man lagde linoleumsgulv ind, og man lavede en tilbygning på bagsiden af bygningen, og ændrede også kvistens struktur og tagbelægning. Alt det har man tilbageført til den originale stand, især også indvendig i bygningen, hvor man har været meget opmærksom på de træpaneler, der har været i bygningens oprindelige tilstand. Og her udefra kan I se den kvist, som er en meget speciel, som har en meget speciel form, som også er et, jeg vil kalde det håndværkskunst, den måde, man har formået at lave den. Den har også set sådan ud i 1931, da bygningen den blev indviet, og det kalder man på tysk en såkaldt Fledermausgaube. For os i det tyske mindretal har det altid været meget vigtigt at omgås åben omkring vores historie og de ting, der er sket i historiens gang i det tyske mindretal. Derfor har det også været en diskussion, hvorvidt bygningen skulle have et andet navn, eller om man skulle slette den indskrift, der står her. Dem andenken an den Rembrandt Deutschen August Julius Langbein. Det vi vælger at gøre nu med indvielsen af det her hus, det er at give det et andet navn, nemlig Haus Kniesberg. Men det kommer til at stå i en glasplade uden foran bygningen, hvor det vil blive indgraveret Haus Kniesberg, men hvor man stadig kan se, at den her bygning den har hedt Langbeinhaus. Også fordi, at vi ikke ønsker at slette vores historie, men at vi ønsker at arbejde åben med den historie, vi har. Her står vi inde i husets mindre lokale. Det er det, der kaldes Nico Wölkraum. Wölk er en kunstner, der er udstillet her. Og det er et lokale, der skal bruges som mødelokale, men også som lokale til de arrangementer, projekter og forskellige ting, vi har her på Knivsbjerg. Her i bygningen er der også et større lokale, som er det, der kaldes A. Paul Weber's Saal. Og det kan bruges til forskellige andre formål inden for vores virke, men for os er det også rigtig vigtigt, at den her bygning den bliver åbnet op for alle, der har lyst til at komme her, og derfor vil vi også bruge den her bygning som en slags forsamlingshus for det tyske mindretal, at man kan komme og leje det og kan holde sit barnedåb eller sit guldbryllup eller hvad man nu ønsker at holde her. Det er der ikke mulighed for i de andre bygninger på grund af den måde vi driver dem i, men det kan man gøre heroppe. Man vil kunne leje den her bygning. Jeg synes, det her har været utrolig spændende at følge den her renovering, også hvordan man er gået i detalje med at bringe huset tilbage i oprindelig tilstand. For eksempel, hvis man ser på mobiliaret, så har man simpelthen også været ude og lede efter møbler, som svarer til de møbler, der har været her, da huset blev indviet i 1931. Så som at man har fundet de her stole i nærheden af Berlin og bragt dem herop, sådan til de kan leve et liv igen på Knivsbjerg.
Her står vi foran vores friluftsscene, som vi kalder Molde, der blev grundlagt i 1970. Molde er en rigtig vigtig del af vores arbejde heroppe, som vi bruger til forskellige kulturelle arrangementer, såsom koncerter, musical, teater. Men vi bruger den også årligt til vores knivspjærfest, der har fundet sted med korte afbrydelser i 2. verdenskrig og i 2020 på grund af corona, siden 1894, hvor vi årligt afholder en sommerlig folkefest for det tyske mindretal heroppe på Knivsbjerg, hvor der i de senere år har været over 4.000 gæster heroppe. Det er vi rigtig glade for, og vi håber også, at alle, der har lyst, kommer og besøger os til Knivsbjergfesten. Primært lagt fokus på her de sidste år, hvor vi simpelthen har sagt, at det her det skal være en familiefest. Det skal være et mødested, hvor man siger, at nu er der Knivsbjergfest igen, nu skal vi mødes. Og det synes vi selv er lykkedes meget godt. Vi står hernede ved det, vi kalder Gedenkstätte på dansk mindelund, som er en mindelund for de faldne i 1. og 2. verdenskrig. Det her sted er et meget omdiskuteret sted, men også et meget vigtigt sted for Knivsbjergs historie. Hvis vi tager 1. verdenskrig, så vil I se på de her tavler, som signaliserer de forskellige årstal, at der ikke står nogen navne på. Det ser vi. Det er et andet billede, hvis vi går ned og kigger på de tavler, der er hos ved 2. verdenskrig. Hvorfor er det så tilfældet? Det har forskellige årsager, men også fordi, at det her område, Sønderjylland, i 1. verdenskrig jo tilhørte Tyskland. Og dermed var det ikke kun medlemmer af det tyske mindretal, der skulle drage i krig, men det var generelt sønderjyder, der skulle afsted. Der skulle drage i krig. Da stedet blev indviet i 1962, der blev det navngivet Ehrenhain, Æreslund, og det gjorde det til ære for de, der faldt i 1. og 2. verdenskrig. I løbet af tiden har man jo også kunne finde mere og mere informationer omkring de navne, primært i 2. verdenskrig, der er nævnt her, og der har været mere og mere diskussion omkring, om man kan ære de navne og de personer, der står bagved, på grund af de ting, de har gjort. Derfor har man efter flere diskussionsaftener og forskellige arrangementer valgt i 2012, da stedet havde 50 års jubilæum, at give stedet et andet navn, nemlig Gedenkstätte, mindested, for ligesom at klargøre, at det ikke har været en ærefuld opgave det at drage i krig for det tyske rige i 2. verdenskrig. Her står vi med mindetavlerne for de faldne i 2. verdenskrig. Det var sådan, at 2.500 unge mænd fra det tyske mindretal tog afsted i krig, og ca. 800 af dem kom ikke tilbage. De faldt i krigens tjeneste. De er nævnt her. Ikke alle, men rigtig mange af dem er nævnt her. Man har spurgt familierne, da man oprettede det her sted, om de ønsker deres familiemedlemmer, der er faldet i krigen, nævnt her. Og det har rigtig mange sagt ja til. Udfordringen er, at når man drog i krig i 2. verdenskrig som del af det tyske mindretal, så var man jo for det meste dansk statsborger. Og det vil sige, at man meldte sig frivilligt til krigstjeneste. Om det så var frivilligt, det er jo man meldte sig i hvert fald frivilligt, men der har selvfølgelig været nogle forskellige elementer af opfordringer, at man skulle gøre det også. Men i hvert fald meldte disse unge mænd sig frivilligt. Og tit og ofte, når de gjorde det, så kom man ind i det, der blev kaldt SS. Det var en division i den tyske hær. Og der var det sådan, at nogle af dem også var del af de grusomme ting, der skete. Altså, de har været med til at begå krigsforbrydelser.
Nu hvor vi i de senere år har fået mere og mere dokumentation, og der har været mere og mere forskning omkring, hvilke ting, der er foregået i 2. verdenskrig, så er der også dukket navne op, som står her på tavlerne. Og det er sådan, at man har besluttet i det tyske mindretal, at hvis der er en historisk dokumenteret, at nogle af dem, der er nævnt her ved navn, har været del af deciderede krigsforbrydelser, så har vi simpelthen valgt at slette de navne. Det er selvfølgelig en meget, man kan også kalde det radikal løsning, men det er simpelthen også for at vise, at det at være en del af at begå krigsforbrydelser, så synes vi ligesom, at eller så er grænsen nået til, at man kan blive mindet her. Og det vil I kunne se her i, for eksempel på tavlen i 1945, hvor der er forskellige navne, som er blevet slettet på tavlen. Og det er simpelthen, at der er historisk dokumenteret, at disse personer har begået, har været del af at begå krigsforbrydelser. Vi oplever er til, at vi bliver gjort opmærksom på, at der er navne her, som nævnt, som angiveligt også skal have været med til at begå krigsforbrydelser. Og det kan meget vel være, men hvis det er, at disse påstande ikke er dokumenteret af en historiker, så vælger vi ikke at slette de navne, fordi at vi simpelthen også skal have et fagligt udgangspunkt for at kunne gøre det. Ellers så bliver det på et tidspunkt påstand mod påstand, og det er ikke noget, vi ønsker. Men jeg tror da helt bestemt, der bliver stadig forsket meget i det her område, og jeg tror da helt bestemt, at det kunne være, at vi oplever, at vi bliver kontaktet, at der er flere navne her, hvor vi desværre også må foretage en overvejelse, om de også skal slettes. Det er en del af den historie, det tyske mindretal har, og det er vi meget åbne omkring. Vi har faktisk startet et samarbejde i 2020, i februar 2020, med Syddansk Universitet, hvor der er en PhD-studerende, som kigger på Knivsbjerg som et historisk læringssted, og hvordan man kan udvikle det, og generelt historien bag den her del af Knivsbjergs historie. Her står stenen, hvor der er nævnt navnet Ehrenhain, som stod prominent, når man gik ned til Mindelunden inden 2012. Og vi har valgt at placere stenen her også for at fortælle omkring, at det her navneskift har fundet sted, og at det også er en del af den historie og den forandring, vi har haft i det tyske mindretal. Derfor synes vi, det er meget vigtigt også at have den stående her, ligesom også at fortælle, at det er også sådan, det har hit på et tidspunkt, men af de årsager, jeg allerede har nævnt, at vi har lavet et navneskifte til Gedenkstätte. Nu er vi oppe på Knivsbjergs højeste punkt, som også samtidig er Sønderjyllands højeste punkt. Sammen med monumentet her er vi oppe på knap 100 meter over havets overflade, og man har en fantastisk udsigt til Barsø og generelt over Genner Bugt her. Heroppe har der stået et monument, en Bismarck-tårn, som har været 46 meter højt. Det har været et massivt monument, et af de største Bismarck-monumenter, der blev lavet, og her på informationstavlen kan man også se, hvordan det har set ud. Ind i det her monument, det blev indviet i 1901. Det har taget 6 år at bygge det, og det var Hans Michael Jebsen, der på det tidspunkt også var formand for Knisberggesellschaft, der gjorde en ihærdig indsats for, at det her Bismarck-monument, det kom herop og stod. Hvorfor skulle man have sådan nogle Bismarck-monumenter? Det var noget, man valgte at gøre for ligesom at manifestere, at det her, det var et tysk område på det tidspunkt. Og derfor ville man gerne også have, at der står Bismarck, de her Bismarck-tårne forskellige steder. Der står også fra den tid andre steder sådanne Bismarck-tårne.
I 1919 havde man en formodning om, hvordan folkeafstemningen ville tegne sig, og man valgte så at fjerne den statue af Bismarck, som stod inde i monumentet. Den var 7 meter høj, og den var lavet af kobber. Og den flyttede man til Tyskland, og den blev så senere sat op på det, der hedder Aschberg, som ligger i nærheden af Rendsborg, hvor den stadig står i dag. Tårnet i sig selv, altså monumentet, det stod her faktisk indtil 1945, hvor en gruppe af danske mænd, primært mænd, 2 kvinder, tog herop. De var del af den danske modstandsbevægelse, og de havde 850 kilo sprængstof med sig. Og så sprængte de simpelthen det monumentet, efter krigen den var afsluttet, 2. verdenskrig. Man kan jo forestille sig sådan et 46 meter højt monument, som bliver sprængt i luften. Der lå der rigtig, rigtig mange rester heroppe. Og det tog et godt stykke tid, før de blev fjernet. Det skete nemlig først efter, at man lavede Bonn-Københavner-erklæringerne. Og der blev der blandt andet også fastsat, at der skulle ryddes op heroppe på Knivsbjerg. En del af fundamentet, det ligger stadig her under os. Men i dag, der har vi ikke monumentet mere, der har vi en fantastisk udsigt herude over bugten. Knivsbjerg er et fantastisk naturområde, det er et historisk område, og alt frem, det er også et mødested, som vi ønsker bliver brugt af så mange som muligt. Derfor er det også meget vigtigt for os at fortælle, at det her smukke sted, at det kan tilgås af alle og enhver, der ønsker at komme herop, og at vi har nogle rigtig flotte faciliteter. Vi har legepladser, naturlegepladser til børnefamilier. Vi har den overvældende historie, der er herop. Og for os er det bare vigtigt, at vi åbner op omkring, at det er en rigtig spændende del af Grænselandets historie. Derfor har vi også fået et motorvejsskilt ude ved E45, som også henviser til Knivsbjerg som et historisk sted. Og vi gør også forskellige andre tanker omkring, hvordan vi egentlig kan gøre Knivsbjerg attraktivt. For eksempel har vi i samarbejde med Destination Sønderjylland nu også fået en såkaldt bike station nede ved parkeringspladsen, hvor man så også kan lige reparere sin cykel eller få noget luft i, hvis man kommer herop på cyklen og besøger det her fantastiske natursted.